Hej. Jeg vil gerne snakke lidt omkring forbrænding, og hvad det er, der sker, når vi sætter ild til et stof. Ja, og lidt omkring energi også. Det, der sker, kan man sige, når vi sætter ild til et stof, for eksempel sprit, træ, halm, benzin, olie, masser af forskellige ting, er, at den kemiske energi, som er lagret i det her stof, den bliver frigivet. Et sted, hvor vi kan se det, det er for eksempel, når vi er ude at køre i vores bil. Vi hælder dieselolie eller benzin på vores bil, som så bliver antændt i motoren, og så den kemiske energi bliver omdannet til kinetisk energi, og så kommer vi fremad i vores bil. Yes. Et andet sted, som vi også mærker forbrænding, er den varme, vi har i vores hus. Den varme, jeg har i mit hus lige nu, den bliver lavet på et varmeværk lige herude, hvor de brænder. Ja, det ved jeg faktisk ikke, hvad de brænder af, men et eller andet. Og så bliver det transporteret i rør ind til mit hus, så jeg har varme herinde. En anden måde, man gør det på, som vi gør med min far for eksempel, der har vi et pillefyr, hvor vi så hælder træ på, og så forbrænder vi det, og så får vi varme ind i vores hus på den måde. Yes. Der er forskel på, hvilket stof det er, vi afbrænder. Nogle stoffer lager mere kemisk energi end andre, så sagt. For eksempel så er, og det betegner vi mod brændværdier. Forskellige stoffer har forskellige brændværdier. For eksempel, og brændværdier, det er hvor meget kemisk energi, der bliver frigjort per kilogram, vi afbrænder. For eksempel, brændværdien for stoffet sprit, det har en brændværdi på 25 megajoule per kilogram. Det vil sige, at hvis vi afbrænder 1 kilogram sprit, vil der blive frigjort 25 megajoule energi. En form, hvor vi skruer det op på, så vi kan se, at der er sammenhæng mellem, hvor meget vi afbrænder, og hvor meget energi, der bliver frigjort, er den er E. Energien lige med brændværdien, konstanten, ganget med massen. På den måde kan vi altså bare med at gange brændværdien med, hvor meget vi afbrænder, finde ud af, hvor meget energi, der bliver frigjort. Og det er jo smart. Hvis vi så ønsker et begreb, som vi så også kan koble det her på, det er nyttevirkning. Og grunden til, at de begreber, de hænger så godt sammen, det er på grund af, at når vi så afbrænder et stof, så kan vi se, hvor meget energi, der bliver frigivet. Men det er så også sjovt at se på, hvor meget af den energi, vi så bruger, eller hvor meget af den energi, vi så bruger, hvor meget af den energi bliver rent faktisk brugt til det, vi ønsker. Et typisk forsøg, hvor man kan prøve at afprøve nyttevirkning, det er, hvis vi har en spritbrænder, tror jeg det hedder. Vi kan så måle, hvor meget sprit vi har afbrændt ved flammen, ved at veje, hvor meget sprit der var før, hvor meget sprit der var efter. Og så kan vi så også måle, hvor meget, af den energi, eller hvor meget af det vi har afbrændt, selvfølgelig. Så vi kender, hvor meget der er afbrændt, og så kan vi så gange med brændværdien, og så finder vi så ud af, hvor meget energi vi har tilført. Så kan vi så på samme måde, eller på en anden måde, udregne, hvor meget af den energi, der gik til at varme vand op, hvis det var det, som vi ønskede at opvarme. Og det kan vi gøre på den her formel her. Vi skal så også lige se, hvor meget energi, der også gik til at opvarme koldt op, som vi ønskede. Hvis vi så har fået et resultat på, hvor meget energi vi tilført, og hvor meget energi, der blev optaget, kan vi udregne den procent af energien, som vi tilførte, der rent faktisk gik til det. Og det er det, vi kalder nyttevirkningen. Og det tegner vi for det. Sådan er sådan et sjovt emne. Undskyld, det var ulækkert. Som vi så kan sige, vores nytte af det, vi
divideret med selve E gange 100%. Sådan her, så ved vi, ud fra det kan vi udregne den procent af den tilfælde energi, som gik til at varme vores vand op. Yes. Som jeg nævnte tidligere, så når vi er ude at køre bil, er der også en forbrændingsproces af benzin. Der skal også lykkes på, at når vi har altid tit om, at der er meget CO2-udledning, og det er noget, der sker i de fleste forbrændingsprocesser. Det er faktisk den eneste forbrændingsproces, hvor der ikke blev udledt CO2 er brændt, og det er en drivhusgas, som er skadelig, kan få skade for miljøet. Som sådan. Yes. Men som sagt, når vi er ude at køre bil, er det også en forbrændingsproces, og der omdanner vi den kemiske energi til kinetisk energi i bilen, så bilen får en fremdrift. Yes. Den kinetiske energi I, og vi kalder den E-kim. Når vi snakker om kinetisk energi, er begreb, der ligger rigtig nær ved mekanisk energi og potentiel energi. Kinetisk energi, bevægelsesenergi, potentiel energi, beliggenhedsenergi. Potentiale for at få energi. Hot. Og vi kan sige, at den mekaniske energi er en sammenfatning af de to. Kin plus hot. Sådan der. Det går sjældent kun lige ud, når vi kører bil. Det er tit, at der er små bakker, og når vi kører op i de små bakker, der er hele tiden omdannelse fra kinetisk energi til potentiel energi og tilbage igen. Hvis vi har et bakket landskab her, jeg har vores bil her, der ligger og kører nogle kæmpe hjul. Og fordi der er sket en forbrændingsproces i motoren, har vores bil en fremdrift i form af kinetisk energi. Bilen den skal op ad den her bakke her. Og det der sker, når bilen den kører op ad bakken, er omdannelsesprocessen. Den kinetiske energi bliver omdannet til potentiel energi, beliggenhedsenergi. Bilen mister noget af sit momentum, men samtidig kommer den op i en højere højde, hvilket forøger dens potentielle energi. Vi kan lige prøve at skrive funktionen op for potentiel energi. Potentiel energi er givet ved massen af bilen, ganget med tyngdeaccelerationen, som vi ved i Danmark er 9,82 meter per sekund andet, og højden, beliggenheden. Så højden har en indflydelse. Yes. Bilen kører op ad bakken. Højden. Bilen kommer op i en højere højde. Den får mere potentiel energi. Bilen kører op ad bakke. Den mister hastighed. Den falder i kinetisk energi. Vi har altså en omdannelse. Hvis vi finder i isoleret læme, at der ikke var nogen kræfter, der havde indflydelse på det her sådan, så vil vi se, at der vil altid, at de her to tal til sammen altid vil give en konstant, hvilket er den mekaniske energi, men fordi der er faktorer som vindmodstand og friktion, så vil der altid være et vis energitab. Hvilket vil sige, at hvis der bliver ved med at blive tilfældet med energi, så vil bilen på et eller andet tidspunkt gå i stå. Yes. Så hernede, der har bilen, den har kun, hvis vi har, så vil jeg have jorden der har bilen, den har kun kinetisk energi. Det vil sige, at vi kan sige, at dens pot, det er lige med 0, og dens kim er lige med 100. Jeg ved ikke, det er mærkeligt tal det her, men det er bare lige for at give et overblik. Hvis den så bilen kommer herop, og vi siger, at her holder bilen stille, fordi den har brugt al dens kinetiske energi til at komme op ad bakken, så den har slet ikke mere tilbage. Så vil det 100, vi havde der, det vil være omdannet til potentiel energi. Så nu har den ingen kinetisk energi, men til gengæld så har den
potentiel energi. Og der ser vi så, at den mekaniske energi, den vil stadig være 100. Men der er bare sket et skift her. Og så ser vi så, at hvis bilen den kører nedad her igen, og den til sidst står hernede, eller holder hernede, eller nej, kører hernede. Ja, flot bil. Så vil vi igen se, at fordi bilen den kører nedad, energiomdannelse, den kommer ned i højde, og dens hastighed stiger, fordi den kører nedad. Og så holder den hernede, den holder helt ned, det vil sige, den holder her. 100 og 100. Ja. Og det tror jeg faktisk, det var det. Tusind tak, fordi I gad med. Hej hej.